ting kan godt ligge og lyse lidt for meget, ikke? Musik er luksus. Man kan godt overleve uden... Men jeg vil ikke nøjes med at overleve. Jeg vil leve. Og mennesket kan ikke leve uden musik. Jeg kan ikke leve uden at lave musik. Men jeg kan ikke lade være. Jeg skal skrive. Nogle gange ryger det i skraldespanden. Andre sange, de skal ud til verden. Og så fortæller jeg Koda, at jeg har lavet det her nummer, og så kan de holde øje med, hvor det bliver spillet. Der bliver udgivet tusindvis af sange hver dag. Det er de færreste, der sådan for alvor kan bruges af rigtig mange. Men det meste kan heldigvis bruges af nogen. Og det er den vildeste fornemmelse, at det der engang bare var en tanke op i mit hoved, det nu er ude i verden og har et liv, og bliver brugt og gør dit liv, dine opture, dine nedture, dine køreture, dine shoppeture, dine byture, en lille smule bedre. De kilometer, du kører i dit liv, bliver bedre på grund af musik. Og så er det jo meget rimeligt, at radiostationerne betaler for musikken til Koda, der så betaler den videre til dem, der har lavet musikken. Din flyvetur føles federe på grund af musik. Og så er det jo meget rimeligt, at streamingtjenesterne betaler for musikken til Koda, der så betaler videre til dem, der har lavet musikken. Næsten alle de ting, du køber i dit liv, bliver akkompagneret af musik. Og så er det jo rimeligt, at butikkerne betaler for musikken til Koda, der så betaler dem videre til dem, der har lavet musikken. Og ja, det er faktisk meget sjældent sangeren på scenen, der har skrevet sangen. Så derfor er det jo meget rimeligt, at spillestederne betaler for musikken til Koda, der så betaler dem videre til dem, der har lavet musikken. De fleste mennesker, de får timeløn for at være på arbejde. Nogle får 100 kroner, andre får 500 kroner. Jeg er rigtig meget på arbejde herude i studiet til absolut 0 kroner i timen. Det er jo ikke engang 1 ud af 1000 musikere, der bliver rige af det. Hvis man altså med rigdom mener kroner og øre. Jeg føler mig rig, fordi jeg laver det, jeg elsker. Men hvis det, jeg elsker at lave, det gør andre gladere og rigere, så er det kun rimeligt, at der ryger noget af den kærlighed og glæde retur. Så tak for det. Og nu skal jeg tilbage til arbejde og lave noget mere lir til dine ører.